Vi er Håndhældte Challengers. Ja, man kan sige det i navn. Vi skal lave et challenge. Gæt ting. Nej. Man får bind for øjnene, og så... Jeg får bind for øjnene, og så tager Naja. Jeg hedder Asger, og det er Naja. Ja. Naja, hun tager en ting, og så får jeg bind om øjnene, og så skal jeg gætte tingene. Prøv lige. Nej. Det er lige meget. Så, Så lad os komme i gang. Ja. Giver du mig bind for øjnene, eller? Ja. Jeg skal bare lidt lukke døren. Ja. Ja, og vi går i samme klasse. Det er derfor, vi kender hinanden, ja. Ja, han får 2 halserklæder. Han får 2 halserklæder på, så han ikke, han ikke kan se. Jeg kan ikke se. Du får alligevel 2 Ja, og vi går i samme klasse, som jeg lige har sagt, tror jeg. Tror du? Du har lige sagt det. Kan de overhovedet høre min stemme? Ja. Hej. Hej alle sammen. Jeg kan ikke se en skid lige nu. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg skal have 2 på. Det får du heller ikke, tror jeg. Au, mit øje! Au. Jeg havde bare lige lyst til det, okay. Så, nu kan de høre dig. Jeg har fundet den første ting. Det er den her. Lige fokuser kamera. Ikke fokusere på Asger. Fokuser på den her. Den der. Ja, det er sådan en her. Så. Ja. Den er svær, den her. Kunne du ikke tage den let ind til at starte med? Skal jeg tage en anden? Nej, det er i hvert fald ikke et viskelæder. Det er Man har 3 forsøg. Der står et eller andet på den, ikke? Kigger du? Nej. Er det... No. Er det... Ej, den hænger fast. Ja. Det er... Hvad? Jeg har ingen anelse. Jeg ved ikke, om I kan høre ham. Det er også fordi, den er rundt om munden. Det var ikke meningen. Jeg skal bare... Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, det var en... sådan en med en rense negle med. En fil. Ja, sådan en slags. Med 1, 2, 3 og 4. Hvor vi fik det til dit modshow. Nå. Ja, han har gået modshow. Nå, var det den? Ja, det er den her guldbag. Ej. Mine øjne, de irriterer mig lige nu. Jeg klør bare lige i den. Ja. Det er svært at finde en ting. Jeg kender en. Jeg kender en. Nu skal jeg lige se, hvad det er. Nej, det er ikke sådan en. Det er ikke sådan en. Jeg gider ikke til at rydde den der. Nu får du bare en let, tror jeg. At den er sådan lidt. Er du klar? Ja. Og det er sådan en, man bruger til kinderne. Ja. Sådan en børste til kinderne.
Ja, det er en boss til kinderne, som du sagde. Woo! 1 point. 1 point. Woo! Yeah! Hvad skal man Ja. have? Det ved jeg ikke. Du må ikke pille så meget ved den. Okay. Stille og roligt. Det er Brinkless, eller hvad den nu hedder. Det er den, hvor man kan lave det der fugle. Den er ikke i stuen. Jeg gider ikke til at gå derind. Ja, er det ikke det? Jeg skal lige ret se nu. Det er der, hvor man kan lave figurer. Ja! 1 point, ikke? Jo. Woo! 2 point! Ja! What? Jeg er god til det her. Lidt over til venstre. Giv mig den så. Ja, 2 point. Ja. 2 ud af 3, det er egentlig godt. Den her må du heller ikke gå så meget ved. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan fortælle, hvad det er bagefter. Au! Asger, du er ved at ødelægge den. Det er papmaché. Nej. Prøv at røre lidt mere ved. Det er de der, man kan sætte sammen. Med hvad? Hvordan har jeg puttet det sammen? Jeg har fortalt dig det i gang. Det er dem der, hvor man har sådan to klumper vand eller sådan noget. Det ligner vand. Og så propper man dem så. Er det ikke vand? Hvor Jo. putter vand på? Ja, det er sådan nogle slags vand, men ikke helt vand. Jeg prøvede at bruge bogen, men Det er vandsilke. lugtede rigtig meget. Det er- ikke silke. Det er vandpapir. Heller ikke papir. Det er... Jamen, du har fået den her point. 3 point. Oh yeah. Jeg ved ikke. Oh yeah. Hvor mange ting skal man egentlig have? 10? Ja. 10 hver? 3 ud af 4. Har jeg et videre? Ikke 3 ud af 4. Jo, jeg har 3 point. Og jeg har gættet, eller jeg har 3 point, og du har vist mig 4. Nå jo. Nå, så Jeg kan ikke se en skid. her. Du ved godt, hvad det er, tror jeg. Et fodboldkort. Du skal da være med at tage det helt op til øjnene. Et fodboldkort. Ja, men hvem? Messi. Ja. Er det? 2 point til Asger. Hvor er det vildt. 5 point. Jeg har en mere. 5 ud af 5. Det er en meget lille ting, og den er sådan lidt skrøbelig. Det er toppen fra et R. Yep. Et mere point. Så nu har jeg jo... 6 ud af 6. Nej. Jo, nej. 7 ud af 7 ud af 6. 6. 7 ud af 6. 7 ud af 6. Okay. Fordi jeg gættede Messi. Så er vi lige tilbage. Der skete lige en... Ja, vi skulle bare lige ud. Ja, det var den her, jeg var i gang med at vise jer. Fokuser ikke på Asgers hoved. Fokuser på den her. Ja, der står ikke noget, hvad det er, men... Ja, det kan jeg fortælle, når det er. Kan du gætte? Den her, Asger. Hvad? Så der. Jeg kan ikke se en skid. Har du et gæs? Har du et gæs? Har du et gæs, Asger? Har du et gås? Skriv noget i kommentarerne, om du har en gås. Jeg har ingen gås. Har du et gæt? Ja. Hvad er det så? Jeg sidder helt over i kanten. Er det et stykke pap? Nej. Du må ikke bøje den. Nej, jeg må ikke bøje den. Det er en vigtig ting for. En slags. Jeg har masser af dem. Nå. Ved du, hvor mange jeg har? Bruger du den til noget? Ja. Er det noget, du har her? Mm. Det er noget, du spiller på, eller hvad kan det gøre? Mm. Det er en guitar, dims, man kan spille med. Jeg har 7. Det er en guitar, Prøv at det er en åbne. guitarspillebrik. Lisa, så jeg kan ikke huske, hvad de hedder. De hedder Guitar Picks på engelsk. Select Edition. Prøv at se. Guitar picks. Ja. Det er
de mine, de her to, de er mine yndling, så den der, og den der, og den der, og ja. Ja, alle. Hvis I lige så det, og så har jeg den her. Så jeg har 7. Ja. Så skal vi begynde igen. Upsi. Det tager jeg lige om lidt. Hvad mangler jeg? Hvor mange? Er det ikke 4? Jeg mangler 2. Nej. Jo, 8 ud af 9. Ja. Det var fordi jeg gættede... 9 ud af 8. Ja, det var fordi jeg gættede det der fodboldkort med Messi. Jeg gættede både det var Messi. Hvor det vildt. Jeg ved ikke om du kan det her, men det er også fra sådan en, den der goodie bag. Som der er det er sådan et sølvarmbånd ja, hvad kan man mere bruge til? til håret. OK.dk, du fik lige 2 point mere. 11 ud af 9. Ja. Sidste ting. Jeg har vundet. Måske. Men så skal du bare ikke tage sådan nogle svære ting til mig, for jeg tager heller ikke så meget svære ting til dig. Det er sådan en, man kan åbne. Du skal ikke rømme. Ej, det er sådan noget, man kan tage på læberne. Det er, hvad er det? Ja, Det det, er det er rigtigt. Det er læbbrumad. Det hedder lip butter raspberry rose. God ting! Jeg har aldrig prøvet 13 ud af... Hvad? 10. Nej, 14 ud af 10. 14 ud af 10. Jeg tager tapen. Se! Jeg tager det selv på. Jeg tror altså ikke, jeg behøver sådan her. Nej. Du er altså et kæmpe hoved i forhold til mig. Den kan ikke engang passe mig. Op over en. Så binder jeg op. Skal jeg ikke binde den? Jeg tror, min far hælder mig binde den. Nej, jeg synes far. Ja, så kan det lige... Ja. Far. Jeg skal tage svære ting til mig. Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal tage det. Asger. Hjælp lige. En telefon. Hjælp lige. Jeg var ikke meget i noget. Hvor skal jeg sidde? Au! Ja, sidde der. Okay, er du Skal klar? jeg sidde her? Hvad? Sidder du her? Nej, jeg står op lige nu. Jeg skal finde ting til dig. Kan du se, hvor mange fingre har jeg her? Nej. Jeg kan ikke engang se noget som helst. Prøv bare at gætte. 7. Forkert. Det første ting. De der. Og det er ikke det, I tror, det er en... Jeg kan høre det. Ja, det er vist bare bøs. Jeg kan høre Hvad er der på? Cola. Ja. 2 point. Du gættede det også. Branded. Okay. Man får de øjne, hvis man åbner dem. Au. Så lad være. Jeg kører lidt med øjne. Sådan der. Ja. Ej, nu åbnede jeg dem igen. Ej, nu åbnede jeg dem igen. Er du klar, Asger? Hvad skal de? Ja. Det er sådan en spraybalsam. Ja. Korrekt. Og det er med violetta på. 2 point. Rigtig flot. Ja, så jeg venter, mand. Jeg har ondt i øjnene. Det jeg kom til at åbne dem. Du skal også huske at vise kameraet. Na. Det er den der med min iPod i. Sådan en spille-iPod. Ja. Og Ja. 1 point. jeg ved ikke, hvad jeg skulle ellers sige. 5 ud af 3. Meget flot. Det er ikke 5 ud af 3. Jeg har fået 2 point. 6 ud af 3. Nej. 7 ud af 3.
Ej, Jo! du har ikke fået 6 Asger, point. jeg fik 2 point med den der violetta balsam. Og 2 point med colaen og 1 med den der. Nå, så er det 5 Det ud er af 5 3. ud af 3. Ja, det var bare lige mig. Ja. Den her, den er svær. Den er svær, det siger jeg dig. Den er svær. Det er min drømmefanger. Og det er med en pige på. En dame med ulve. Er det ikke rigtigt? Kan du sige, hvad farvefjerne er? De er grønne. 3 point. 3 point. Jeg har 8 point. Ud af 4. Måske kan jeg godt vinde, Asger. Ja. Au, mine øjne. Prøv lige vent. Sådan her. Så kan jeg have dem åbnet, men jeg kan ikke se noget som helst. Au, det kan stadig ikke gå. Hvor er den? Det skal ikke så... Det er en sten. Nej, det er min magnet. Ja. Og den er sort eller hvid. Ja. Jeg kan ikke sige, hvad farven er. Jeg har 2 farver af dem. Ja, den er hvid. Hvor mange point? Det skal du også lige huske at sige. Ja. Er det ikke 8 ud af 4? Nej, det havde jeg før. 9 ud af 4. Nej, 9 ud af 5. Ja, det er meget flot, meget. Jeg tror, jeg vinder, Asger. Det er en Xbox controller, og den er sort. Ja. God betingelse. 11 ud af 5. Kan man se det? Kan man se mig? Nej, du er fantastisk. Med blåt tørklæde. Nå, okay. jeg tror, du tog noget i min hånd. Den her lille. Den så. Og nu. Det er en figur, og den er gul. Og den har 2 hoveder. Hvordan kan du se, den er gul? Jeg kan huske det, jeg kan mærke det. Nej! Asger, jeg kan huske, at den var deroppe. På de der, det gule. Det her. Nej, den her var den på. Nej, jeg tror, jeg vælter noget. Okay, jeg tror, jeg lige sætter mig lidt mere ud til kanten. Jeg er bange for at få et eller andet bogstav i. Her. Den der. Skal jeg lige... Det er sådan en jernting, som man kan skrue på noget. Det er sådan, man kan se det fra en stol og fra skolen. Ja. 1 point eller hvad? Ja. Hvor mange point har jeg? 11? Nej, 12. Så 12 ud af 8. Tror jeg. Ja. Det går meget hurtigt med mig, Asger. Det er også dit værelse. Jeg ved fandme ingenting her, mand. Ej, du har været her så mange gange, Asger. Au. Jeg har ondt i ryggen. Giv mig mine bukser. Det er min jojo, og den er gul. Ej. Den er grøn. Jeg vil se, den er gul. Gul-grøn, den er grøn. kan man sige. Så 13 ud af 9. Hvis hun svarer forkert på den her, Sidste. så er hun tabt. Nu skal jeg finde den sværeste, jeg nogensinde kan. Hvorfor satan? Au, min øjne.
Ej, du har ikke nogen svære ting. Det er ikke sjovt, nej. Jeg kan da finde på nogle svære ting til dig. Okay, så der var lige op. Okay. Sådan der. Hey. Hvad var det? Au! Det er... hvad kan man sige? Så sådan, man kan bruge dem til bogmærker. Og så sådan, altså med kalenderen. Og sådan at vise, hvor at... ja. Og der er gul, grøn, lyserød og... Nej, forkert. Jeg kan ikke huske det. Forkert. Blå. 14. Jeg kan ikke. Slik, far. Hvorfor det? Goddag. Og... Hvordan sker det der hjemme i stuen? Jeg lukker lige døren. Halsterklæde. Halsterklæde. Jeg troede, det var en kat. Ja, jeg har nemlig katte. Hej, hej. Ja, okay. Så er lige den her. Ja. Hvad fanden er det? Jeg vil bare tage den. Okay, tag det roligt. Er det mere, man kan lege med? Det tager det roligt. Nej. Okay. Jeg ved ikke, hvad det var. Ja, så skal du lade være med at lege med det. Nye ting.